Vi vil gerne bevise arealfunktionen. Arealfunktionen er det samme som stamfunktionen til f, som er afhængig af x. Som vi kan se her, så har vi en minimal delta a, og vi har en maksimal delta a. Som vi kan se herover, så har vi skrevet formlen op for de forskellige arealer. Den maksimale areal hedder f af x plus delta x gange med delta x. Det kan vi se her, da vi har delta x, som er den ene side, og herover kan se her, der har vi den anden side, som så hedder f af x plus delta x. Den minimale delta a har vi her jo, og der kan I se her formlen for den, som er f af x gange med delta x. Og der kan I igen se, at den ene side hernede hedder delta x, og herover hedder den f af x. For at beregne differentialkoefficienten opstiller vi det i denne ligning. Denne funktion kan ikke reduceres, og derfor går vi videre til tretrinsreglens trin nummer 3, hvor vi undersøger om a er lig delta a over delta x har en grænseværdi for delta x gående mod 0. Ved reducering kommer ligningen så til at se således ud. Når vi dividerer med delta x på alle sider, kommer ligningen til at se sådan ud. Vi sætter derfor delta x til at gående mod 0, hvor at delta x så bliver fjernet fra højre side, hvor at delta a over delta x bliver klemt mellem f af x. Herved har vi bevist, at arealfunktionen er lig stamfunktionen.